Så er vi kommet hen til det allerførste sted, hvor vi skal mountainbike. Og det ser for sindssygt ud, hvis vi prøver at vise det her. Husene er små, vi er oppe i 4.300 meters højde. Og der er et hus hernede, det ser så småt ud. Det er så vildt. Men det skal nok blive skide sjovt. De har cyklerne op på taget af bilen. Så dem får vi ned lige om lidt, og så skal vi ellers bare ud af nuller. Vi skal så mountainbike i 3 timer. Det bliver grineren. Har vi et stoppunkt her på turen. Det er fandme flot. Det er virkelig flot. Ikke falde her da. Altså, du skal ikke falde dernede, der er langt ned. Ja. Flot. Virkelig flot. Så vi skal ned på det. Vi skal ned og køre på alle de veje dernede. Ja. Fuck, det går ned af. Jeg tror, vi skal helt ned til dalen og ned i enderne. Så er vi kommet ned. Vi sidder i bilen, og vi skal hen og spise noget mad, inden vi skal ud og rafte i dag. Vi startede på en højde, der hed 4.000 eller sådan noget. Var det ikke det? 4.200. Og så cyklede vi i nogle 47 km bare ned ad bakke. Det var ikke det hårdeste, men det var eddermame sjovt. 47 km bare. Jeg vandt over ham. Fordi min fucking pedal fløj af. Ja, hvad så? Slok du af. Så var delen du klar til at komme ud og raft. Vi har fået gear på, vindjakke, hele muligheden. Skal jeg level 3 og 2? Det er godt. Hvor skovt er her? Hjelmen passer ikke helt, men de siger, at jeg ikke skal være nervøs. Så. Ja, ikke. Ud. Det ser ret vildt ud. Så det bliver sjovt. Det er rigtig sjovt. Smile and wave! Det er meget sjovt det her. Kom så, tøser. Det er kun jer, der ikke har gjort det. Vi er på den næste sted. Prøv så, kan jeg sige det. Afsted. Kæna-bål. Kæna-bål position. Grab my paddle, essa. Yeah, boy. Kæna-bål. Essa, come on here. Yow! Swing, swing. Essa. Kane award position. Yow! Jeg er kommet foran mig, det er lidt ærgerligt. Watch out! Så peeps, goddag. Så er det lige dag nummer 2 på vores hike. I dag skal vi ud og cabinar, det betyder gå på spansk. Skal vi ud og zipline lidt. Men det bliver en meget nem dag. Vi skal gå i 4 timer, og så skal vi zipline, og så skal vi vist bare chille lidt. Vi skal ud nogle varme kilder også. Og så i morgen, der skal vi gå i 10 timer, så det bliver bare pisse ham og fed. Skrrt. That is used for steam. Oh, this is the soup. Det er bare kæmpe sort. Så tager jeg lige
Hvad så? Du skal ikke finde dig at flyve. Så Trine, så. Så dig, Trine. Nu bliver den sur på dig. Ja, nu bliver den mega sur. Hvad så? Hvad så? Vi kom til bananplantagen på Æbeland. Det er meget tæt her. Goddag og velkommen til Trines vlog. Så er vi på toppen af bjerget her, det er meget varmt. Det blæser lidt. Det tror jeg gerne på. Det er faktisk virkelig meget varmt. Det skal være det smukkeste view på hele trailet, det her. Vi er lige reloadet på Kokalif. Kokalif, det tager vi for at få energi. Og ja, det er sgu ret nice. Vi har fået sådan noget andet sort eller andet, han har, som det gør, det smager sød. Og ja, kokalis er det, man laver kokain af, men der er ikke lige tilføjet syre og benzin og imod andet lort, så man bliver ikke skæv af det, men man får energi. Så det er ret sjovt. Prøv. Nu det bliver rigtig spændende, for vi skal derover og køre, fordi vi har hakket en klip i stykker. Hvad ser det der? Shit, man. Så bare vælte ned over det hele, kan I se der. Det er spændende. Start recording and shoes knees. Så vi var i Hot Springs. Det var sygt lækkert. De havde sådan hvad, tre pools, fire pools, og vi var kun i tre af dem. Men den sidste, den var også varm. Altså, den var dejlig. Så det gjorde ikke så meget. Skal vi køre bus? Ja. Bus, hostel og done for today. Ziplining var fantastisk, og rafting var fantastisk, og mountainbiking var også generelt sådan helt fantastisk. Det er en virkelig god hiketur, det her. Det er det. Klart en befalelse. Sige hej til vloggen, Pia. Vi startede vores hike for i dag. Hvor mange timer er det? Nummer 3 dage hedder det. Ja. 9-10 timer, tror jeg. 8-9 timer. Alt så hurtigt vi er. Ja. Men med de her sko her. Og kukker lige i kæft. Ja. Og så er vi kommet til den originale Starbucks, kalder vi den. Det er first ever Starbucks. Det går nok hårdt. Jeg kan ikke se, om jeg er en tomat eller hvad. Hold i nakken. Ja, du har hold i nakken. Vi er skadet her. One man down. Så er vi nået til et viewpoint. Vi kan se Machu Picchu er der. Ish. Han kommer der. Ej, han kommer der. Ja. Gik du for langt, eller hvad? Nej, jeg tog det andet viewpoint. Ah, ja, okay. Vi troede, du var gået videre, nemlig. Jeg skulle lige tage vlog. Jeg tænkte, fuck, mand. The other guys were like, "Play Machu Picchu." Ah, yeah, I got it. How we long so? There. It's like suspension brake, but it's... Ah.
It's really scary. Fuck. I don't. Fuck. Oh, no. There's water. Oh, shit. Ooh. I ligner lidt Olsenbanden, når I går sådan der. Så kommer den peruiske mountain lion lige løbende der. Den er meget farlig. Den kan bare lige prøve at fucking tisse på mig. Ja, der var en hund i går, der prøvede at tisse på Trine. Det var fandme grineren. Ret godt her.